Vi er i dag taget på søen, hvor det hele omhandler det danske svar på en krokodille. Jeg havde hugget sådan. Nej. Jo, kom så. Ja! Nej! Ja! Nej. Men ved du, hvad der sker lige med? Jeg fanger en, der er større. Hvor stor var den? Nej! Den er bedre. Ja! Igen har vi ramt en dag, hvor det bare er vanvittigt flot. Det er en fuldstændig magisk morgen igen. Tog hen over vandet, og nu står solen højt, og vi skal til at i gang med noget fiskeri, som vi bare har glædet os mega meget til. Det er jo ikke noget fiskeri, vi sådan har gjort meget her over sommeren i hvert fald. Nej. Men det er noget fiskeri, vi begge to har rigtig kært. Vi skal ud efter Danmarks svar på en krokodille. Målet i dag, det er jo udover at have en rigtig hyggelig dag, så kunne det være fedt at fange en stor gede. Ja, og de lever altså herude i søen, hvor vi er endt nu her. Så, men som altid, så skal vi hygge os. Ja. Vi skal lave god mad. Ja. Og så er der også lige en lille intern battle. Vi har jo faktisk igen en mystery køleboks. Ja. Du ved slet ikke, hvad det er, vi skal have spise i dag. Du har sørget fuldstændig for det, men du har også sagt, at du gerne vil have en lille battle. Udover at vi har handlet ind til lækker mad, så fandt jeg også lige en lille ting til taberen i dag. Og når du siger taberen, Anders, er vi så ude i sådan noget med, at den, der fanger den største fisk, går fri? Ja, det er altså ikke et numbers game i dag. Nej, det er simpelthen størrelsen. Yes. Så vi må se, hvem af os, der ender med at fange den helt store. Jeg tror godt, jeg ved, hvem det er. Og jeg vil bare lige sige, jeg har ikke lyst til at tabe den her. Altså, må jeg hoppe ned og kigge? Du må gerne hoppe ned og kigge. Det har jeg glædet mig til. Altså, det er også lidt et highlight. Der er hun jo. Hvad fanden komme sten i den? Det er da tungt. Og du har spækbræt med, så der skal choppes noget. Der skal choppes lidt. Skal vi lige prøve at tage en kigger? Jeg har ingen idé, hvad du har fundet på, Anders. Nu bliver du først mødt af lidt forskelligt her. Men man skal nok lige ned og grave lidt. Jeg kan jo godt lide at blive mødt af smør som det første. Ej. Nej, Anders. Er det, hvad jeg tror, det er? Jeg tænkte lidt, at vi i dag der kunne vi godt lige lave en lille burger herude. Så der er til bøffer, der er salaten, der er... Nej. Yep. Det var ligesom det danske flag, der blev vækket ud der. Og hvad ligger der så her? Se, det her, det var jo sådan lidt... Jeg ved godt, hvor du vil hen. Så det vil sige, taberen, den der fanger den mindste fisk, han skal, når dagen er omme, tage en god skefuld af det her. Ja. Jeg siger dig, det her, det giver mig motivation. Ja. I dag tog jeg egentlig ikke ud for at fange sådan den helt store fisk. Altså jo, det kunne være fedt, men det her, det gør altså, at nu er der lagt op til, at jeg går all in på det. Jeg synes simpelthen, den der kattemad der, det var meant to be. Efter at kigge i køleboksen, så er jeg lidt lille smule trukket ned af den her, men jeg vil sige, at når du så vælger at diske op med, hvor meget er det her? Næsten 1 kilo hakket oksekød. Der er gifler. Der er snøfler. Du har selvfølgelig også. Ja, jeg har en lille bajsalademad med, ikke? Det kilder også lidt for at komme i gang med at fiske, ikke? Ja, det er spændende. Altså, vi må lige snakke forhold her senere, fordi at, vi skal nok nogle navn igennem, men det finder vi ud af. Det tror jeg også, vi skal. Men først, der skal vi have rigget op. Så den her kommer væk. Yes. Så er det i gang med at fiske. Det er godt nok stille hver dag. Ja, det er meget stille. Og normalvis det der gedefiskeri, så vil vi gerne have lidt vind på og gang i vandet. Så jeg tror altså også, det er en dag, hvor langt fluorokarbon forfang, det måske kan gøre en forskel. Og de findes i forskellige diameter og kommer i forskellige tykkelser. Her kører en 1,05 mm. Så det er altså til de store basser det her. Og det er jo sådan en, som jeg skal ud og fange i dag, Søren. Nu hvor der er en ting til taberen. Så jeg skal bare være sikker på, at når jeg får den helt stå på, så kommer han ikke til at korte mit forfang. Alt skal være splitter nyt og friske knuder. Alt spiller, fordi de her geder her, de kan altså bare nå en størrelse, som er
Jeg har lyst til at sige fuldstændig vanvittigt. Altså, de kan blive kæmpe store gederne. Ja. Så her, det stiller altså nogle krav til udstyr og knuder og så videre. Så det skal vi bare til at spille. Jeg har lyst til noget dyrk. Har du det? Okay. Det havde jeg også, må jeg jo sige. Nå. Men jeg tænker lidt, at jeg lader dig vælge først. Okay. Og det er jo lidt taktisk fra min side. Nå, okay. Ja, helt fair. Fordi, helt fair. Jeg skal jo ikke vise, hvad jeg tager. Men så på den anden side, så får jeg jo første ret. Så hvis der er noget lækkert i boksen, som du tænkte, at du havde lyst til at tage. Ja. Men det fede er, at jeg næsten har 2 af alting. Se her. Ej. Nu kender jeg jo dig, Anders. Og jeg ved, at du har noget for den albino der. Ja. Jeg har bare fanget mange geder på den her farve. Ja, så finder du jerkbait-kassen. Jeg tror, jeg holder fat i den. Virkelig at bare kunne få nogle fede udslag med armen derude og køre stille og roligt igennem vandet sådan her. Ja, som jerkbaiten lige præcis kan. Jeg er vild med det. Men det bliver noget Vestin Swim. Og det bliver... i Vestin Swim, hvad finder vi på her? Det bliver Vestin Swim Official Roach. Ja, den kunne vi sige. Sygt Den har jeg godt nok også krattet nogle basser på. Ja. Det bliver altså den til at starte med. Og nu mærker vi lige på krogene her, de føles rigtig fine. Nå, så er det jo mig til at vælge, Anders. Yes. Jeg skal da være ærlig og indrømme, jeg måske havde håbet, du valgte noget andet end en jerkbait til en start. Skulle man gå helt ned i sådan noget helt lille bitte? Jeg har det også sådan lidt, Anders, når du har valgt jerkbait, så burde jeg jo vælge et eller andet. Der er noget i mig, der siger, at måske en lille softbait, det også vil kunne et eller andet. Jeg har en idé om, hvad der kunne gemme sig den der. Der kan gemme sig mange goodies. Ja. Mumsi. Ja. Anders. Det tror jeg faktisk, jeg gør. Ja. Lige til en start. Det kan jeg godt forstå. Og så det fede ved dem her er, at man kan skrue vægten ud på her under maven. Så der sidder som et lille skruesystem, så man kan få den mere belastet. Men den skruer jeg altså lige ud, fordi at som sagt, 1 meter vand, så behøver vi ikke så meget vægt. Og en lille skalle, det er der altså ingen grum gede, der har sagt nej til nogensinde. En pukken giffel. Ej. Tak skal du have. Og så siger vi skål. Knæk og bræk for en herlig dag. Og forhåbentlig nogle geder foran kameraet. Nemlig. Ja. Skål. Skål. Der skal vi have 2. Skider bjørnen i skoven. Altså, jeg er ved at være klar, Anders. Ja, men det ved jeg godt, Søren. Du er så langsom. Jeg skal lige... Så skal jeg lige have noget. Nu bliver det hurtigt, men nødvendigt. Jeg ved bare, når du tager de der basser på, ikke? Og så er det ikke for sjov. Så er vi klar. Ja. Nu skal vi fange en stor gede. Kan du huske, det vi var ude at fange op, Anders? Der var lidt issues med elmotor. Jamen, der var der det. Anders, ved det 40. Jeg er bange, Søren. Ja, det er jeg også selv. Jeg er bange for, at vi ikke kommer hjem igen. Ja, men det... Og jeg fikset lidt. Jeg snydte lidt hjemmefra. Så nu prøver vi. Altså lige at tænde. Bare lige for at se, om det... Lige tryk på knappen. Motor not found. Ja, vi skal lige... vi skal lige tænde den. Nu må du ikke begynde på det der igen. Og hvis den gør det her... Kom så. Ja. Okay. Ja. Selvfølgelig virker det. Så kører vi. Fordi min plan lige nu, det er, at vi bare skal fiske masser af vand igennem. Ja. Så den der elmotor, den skal bare få os ned ad den kant her. Yes. Og så skal vi kaste. Nå, du kan Nej, for sådan. Det er godt. Lad os komme i gang. Lad den bedste gedefisker vinde i dag. Ja. Og jeg går meget i konkurrencemode til at starte med, men det... Vi skal også huske, vi skal hygge, Anders. Første kast. Dejligt at være i gang igen. Ja. Efter en gede, som vi ikke har besøgt i meget, meget lang tid, men der er godt nok mange af jer derude, der har spurgt, om vi ikke kunne komme ud efter den her danske krokodil igen. Så nu står vi her. Jeg tror også bare, at det bliver svært. Altså, i det her stille vejr. Ja, jeg tror, det bliver en meget svær dag. Så der var weed. Men det er også bare sådan, jeg ved bare... Altså, jeg ved, at du kommer til at fange den første. Tror du det? Jeg tror det bare. Nå? Jeg ved ikke, hvorfor jeg sådan tror det, men jeg har på fornemmelsen. Ja, nu må vi se. Tror du på sådan en hissig indspænding, eller stille med spinstops, eller? Jeg ved det simpelthen ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Du er så hemmelighedsfuld, du er. Jeg ved simpelthen ikke. Jeg er simpelthen ikke taget stilling til. Det er sgu helt ærligt, men jeg føler bare,
nu her, at det kunne være en rigtig god idé. Jeg tror ikke, det skal gå alt for hurtigt. Nej. Og jeg tror lige præcis, det her jerkbait, med den måde, man kan trække den ind, at store udslag til siderne, og så bare tyk, pause. Tyk, pause. Ej, det er weed. Det er weed. Jeg tror... Så lad lige mærke til, hvor glad jeg var på din vegne. Jeg sagde, nej. Ja, nej. Og det er jo bare fordi, den første fisk, den betyder noget. Jamen, det gør det. Men du skal bare huske, det er den største i dag, der vinder. Så blev det tid. Vi er kommet ud på noget dybere vand nu her, og der tror jeg, det her det er det helt rette valg. Nu skal vi lige have åbnet for goodies. Jeg er også lidt bange for, at du sætter den der på, fordi jeg ved også, når man tror på fiskeriet, så fanger man bare mere. Og hvis der er noget, du tror på, så er det sådan orange fætter her. Guldfisken. Ej, guldfisken. Ja. Altså, en syg skalle. Wow, men den er bare good to go, ready to fish. Så nu skal den bare få ind og forfange det. Det tror jeg, det er helt rette herude. Ja. Lad den synke ned på de her. Nu står vi altså i et område, hvor der er omkring 4 meter. Så kast ud, lad den synke ned, og så bare stille og roligt. Ja. Og så siger det bare... Fish! Helt ned. Ej, den er fin. Ja. Og den har et fedt drop. Ja, den synker helt vildt godt. Altså, den fisker perfekt på de her 4 meter vand her. Ja. Man kan bare høre hjortene. Ser du hjortene? Ja. Hørte du ikke de der brøl? Nej. Nå? Nej, det hørte jeg sgu ikke lige. Der. Ja, det hørte jeg godt noget. Ja. Det er brunstige hjorte. Der. Kan man ikke høre det? Nej. Det er der konstant. Det er sådan dyb, langt væk. Ja, det er faktisk mest. Det er sgu meget sport over det der. Som I nok kan fornemme, så skete der ikke det helt store. Det var klamt den her. Vi fiskede, kastede og håbede på, at den store gede på et eller andet tidspunkt ville vise sig. Det var først efter flere avnskift og dybe kig ned i grejboksen, at vi fik et tegn på, at der var sultne geder i området. Men det kan godt være, at man skulle prøve en Otus med køl. Ja. Der var fisk, sådan. Var det fisk? Der var fisk. Helt. Ja, der var vivl der. Kom så. Samler lige op for dig. Kom nu. Kom så. Ej, første kontakt i dag, mand. Første kontakt. Hvorfor tog den ikke? Satans. Er det skarp krog, eller hvad, Anders? Nej. Nå, det var første kontakt, det der. Hvad står du og tænker på? Vi så bare tænke, at den har stået på så lavt vand. Og der er weed overalt. Det kalder på noget topwater, det gør her. Det altså. Selvom vi ikke har fået mange fisk, så... Vi har ikke fået nogen fisk. Vi har ikke fået nogen fisk. Vi skal altså lige... Må lige skal have et lille kig ned i, fordi der er altså en lille frø. Ja. Den er jo helt weedless, den her. Ja. Det er lidt spændende, hvis det her det virker. Ja, for det er da. Jeg synes, der er lidt baitfish. Prøv at se. Der var noget dernede. Der er rigtig meget den der vej. Jo, derovre, ja. Men der kan du se, hvordan det glimter. Ja. Der er masser af baitfish, skaller og andet, så det kunne godt... Det blev jaget, det der. Det var... Jeg tror, der kom en anden der. Kom så. Du ligger godt sådan. Er du klar? Ja, kom med den. Kom så. Ja. Det må da også om... Ja! Nej! Søren! Kom igen! Så, kom on. Kom igen. Kom. Ja! Nej! Nej, mit hjerte! Nej, Anders, jeg prøver lige igen. Ja. Det er bare med at have is i maven med at give modhugget, ikke? Nej! Skal vi derover? Jeg kan nå den herfra. Kan du flytte den over? Fedt. Ja. Status lige nu er, at både Anders og jeg, vi har nok 2 ting på hjernen lige nu. Det er topwater, og det er kaffe og snacks. Så
Vi har egentlig planlagt, at nu skal vi lige have en lille kaffe. Fordi at fiskene dernede, de var altså aktive, de jagede, og det var hammerfedt. Men vi har ikke fået frokost endnu. Vi har trukket en virkelig lang tid, fordi hvis vi nu finder fiskene, som vi har gjort nu, så skal den bare have gas. Men det er også vildt, at vi kan sidde her i t-shirt sådan i slut september. Det er fuldstændig ligesom en sommerdag. Så vi har lige benyttet lejligheden her til at få jakkerne af og bare lige køle af som en. Fisketurene her, det er også meget andet end at fange den fisk og den gede. Det er lige så meget at hygge sig. Så det er det, vi er i gang med nu. Nej. Og så forestil dig en lille snøffel. Det er bare... Det er de små glæder, ikke? Jeg har fået min gat. En sniffel. Frisk fra Primus. Siger vi skål? Skål. Og skål derude. Skål derude. Og så er vi bare på, at vi kan fange den gede, ikke? Skal vi lige have snøffelen klar? Ja, jeg kan godt se. Ja, men jeg kan godt forstå det. Bare så vi får den full experience. Ja. Så. Ej. Yes. Så er vi klar. Så er vi klar. Ja. Skål. Skål. I må lige skrive i kommentarerne egentlig, hvad er jeres favorit go-to her til kaffen? Ja, når I skal ud og fiske og virkelig hygge. Hvad er så go-to-snacken? Vores har jo lidt været snøffel. Ja, snøffel og giffel. Det... Og alle de 27 andre ting, vi plejer at spise. Ja. Fik galt altså. Hold da kæft. Det var helt galt, det der. Det lyder som de gjorde det derovre. Jeg lavede engang en film om en ostemad. Ja. Jeg har jo lyst til at sige til min mor. Ja. Jeg tror, det var i 7. klasse eller sådan noget. Ja. Jeg tog hjem fra skole, fordi jeg spiste rigtig meget ristet franskbrød med ost og marmelade. Så satte jeg kameraet op og filmede alle mulige vinkler og hygge med det. Hvad kaldte du videoen? Marmelademad, tror jeg. Ja. Har du en sted? Det er fandme dumt. Jeg skal lige se, om det giver mening. Jeg tror på noget helt andet. Sådan noget gennemsigtigt noget. Jeg begynder bare at ærge mig mere og mere over, at den gede er mistet. Ja, det kan jeg godt forstå. Vi har altså stadigvæk noget kattemad. Men den bliver vel kun bedre af at ligge. Ja, det er mindst den på køl. Ja, den er rent faktisk på køl. Det er totalt luksus. Ja! Nej! Spurgt! Jeg har fundet fiskerne! Kom med det net der, sådan! Nej, hvad sker der? Gildtøj! Kom her, gede! Ja! Ja! Hvad så, Arne? Ja, hvad så? Bum! Det der her, det er jo ikke verdens største, men altså, det er starten på forhåbentlig endnu flere geder herude. Men den her fisk, den betyder jo også lidt, at du ved, det der med den der kattemad der. Men skal vi ikke lige sige, fordi at vi er jo ikke helt slut endnu. Nej. Vi har tid endnu. Ja. Skal vi ikke lige fiske lidt mere? Jo. Vi må lige se, om der gemmer sig nogle flere herude. Ja, nu er der kommet lidt vind på også. Og sådan, altså, det kunne være en hugperiode. Nu er vi i gang. Nej, den bliver for stor at kaste med den her. Jeg skal ikke have kattemad. Ja, det kan jeg bare mærke på det hele andet. Ja. En rød peto. Nå, okay. Swimtail. Ja. Bruger du bare alle de beskidte tricks. Ja, det kan du få, ja. Whatever works. Ja, jamen, jeg er deadly lige nu. Ja, det tror jeg da på. Fordi at nu, jeg har fanget en fisk jo. Ja. Så jeg er jo in the zone. Men ved du, hvad der sker lige med den? Der fanger jeg også en fisk. Ja. Der fanger en, der er større. Hvor stor var den? Nej! Den er bedre! Ja. Den er bedre! Nøj, den tog noget.
Bliv nu. Den er finere, mand. Ja, det er den. Ja! Du stod lige og sagde, du er deadly. Det er vigtigt, så. Du er 2 point bagud. Ja. Nå, nej, det er ikke point. Det er størrelse. Jeg er så deadly nu. Ja, så, mand. 2-0. Ej, det er stadig ikke numbers, det her. Men den er fin, den her. Prøv lige se. Ja. Det er sådan, de skal se ud i hvert fald. Smuk gede. En smuk og sund gede, som i hvert fald også den største. Den kan måske sniges op på 80. Ja, på en god dag. Så det sætter i hvert fald mig i førertrøjen. Det gør det, og du sagde også lige, du var deadly nu. Du sagde, du var varm. Ja. 2 sekunder efter. 2 sekunder efter, så på Vestin Swimmeren der. Bum. Ja, det er fedt. Det er så fedt. Tillykke med den. Jo, tak. Nu skal vi have den her fantastiske fisk ud igen. Nu står Anders jo deroppe og kraner fisk. Og selvom det er en lille smule til nu, hvor der er en konkurrence, så er der jo en grund til det. Fordi han bruger noget lækkert grej. Og derfor vil jeg bare lige nævne sponsoren af vores video her, som jo er vores helt egen webshop, hvor blandt andet dem, som Anders kraner på, altså Vestin Swim og meget andet gedegrej kan findes inde. Og det er altså grunden til, at vi kan lave de her videoer, at I støtter os inde på webshoppen. Nu har jeg travlt, fordi at jeg skal få noget andet, og nu hvor han har held med Vestin Swim, så tror jeg også, den kommer på. Fordi at vi har ikke lang tid tilbage, før vi skal lave mad. Så det er nu, det gælder. Det er nu. Det skal være en stor fisk på enden af linen. Jeg havde hugget sådan. Nej. Jo. Jeg skal simpelthen have en snøffel. Nøj. Det ved man ikke. Hvor var det henne? Derude. Hvor var det Nøj. Hvor var det henne? Derude. Okay. Så kan snøfleren. Nej. Søren, hallo. Er det rigtigt? Ja. Er du sindssygt at hugge? Lige når man tænkte, man lige skulle have en lille snøffel lige for at... Nåede du at finde snøflen? Nej, jeg gjorde det ej. Ja! Ej! Ja! Nå, okay, fair nok. Nu skal man hurtigt. Hvad er du på der? Det ved jeg det ikke. Du har fejlgruppen. Ej, hvis det er en brasen igen, Du har fejlgruppen. Hvis det er en brasen. Er det mærkeligt det her? Nej, det er ikke Nej, ja. Men jeg kan se, at den er rigtig fin, den der gede, fordi den er nemlig ikke større end min store. Ja, det er en fisk. Det er jeg glad for. Ja, det kan jeg godt forstå så. Nu laver den lige krokodillerulle. Ja. Jeg troede ikke, jeg skulle fange fisk i dag. Nej, men sådan det har du gjort. Det har jeg gjort. Ja, vi skal lige se den. Og hvad sagde vi? 5 cm større end din? Ja, men... Nej, den er mindre. Ja, jeg giver mig op. Den er mindre. Nu er den lige oppe på ydvinklen her. Lad os se den. Men hallo. Wow. Den er da flot. Den er mega flot. Og godt nap på Vestin Swimmeren. Ja. Det er altså de der geder der, når de hugger, de er bare... Den er sted der. Ved du hvad, nu er vi begge fange fisk. Ja. Og klokken den er virkelig ved at være mange. Ja, så vi skal ind og have lavet burger. Yes. Hyggeligt spot, vi har fundet her. Det er mega hyggeligt. Der kommer også lidt aftenlys. Ja, det bliver ikke en bedre kulisse til det mad, vi skal til at lave nu. Jeg har altså smækket kogegrej op her. Så tænker jeg, at vi kan stege en bøf. Yes. Men i princippet, altså, det er vel bare målet at få lavet de mest snaskede burger, vi overhovedet kan. Fuldstændig. Jeg tænker altså bare, at vi får lavet nogle solide bøffer. Det er næsten ulovligt, det der, men hvor mange burgerboller? Der er 4, så vi kan godt lave 4 burgerboller også, ikke? Yes. Ja, så de skal ligesom krydres. Og så har vi jo dannebrogsmad. Jamen er det ikke bare... Alle råber op. Og du også tomater. Ja. Øj, for satan også. Nej. Jeg spotter noget. Nej. Vi har kun levet af vand i dag. Vand og snøfler. Ja, vand og snøfler. Ingen sodavand, ingen kakao. Kaffe har vi fået. Jo, men det tæller. Men forstå mig ret, ikke? Jeg lavede måske... Jeg kunne ikke lige styre mig her. Det er okay. Måske jeg skulle have taget den til burgeren. Jeg ville have foreslået dig, men jeg tænkte, du havde brug for det. Du er så presset. Jeg har bare brug for det her lige nu. Så, skål.
Det er bare lyden af en vellykket tur. Altså, det er ren kærlighed på bøffen, det her. Ej, og så lige en sidste. Er du klar? Ja. Og touchdown, man. Er du klar? The final masterpiece. Nej, Søren. Nej. Prøv lige at kigge. Ved du hvad? Basse. Den her ret, Anders, ikke? Ja. Jeg kalder den Tower of Power. Tower of Power, jeg tror, det er meget sigende her. Vil du have første bid? Ej, tusind tak. Hvorfor skal vi overhovedet fange fisk, når vi bare kan gøre det her hele tiden, Søren? Skal vi starte en madlavningskanal? Ja. Meget bedre. Det er, hvad man har brug for efter en god, lang dag på vandet. Nøj, det er godt. Ja. Er du da sindssyg? Vi skåler i Tower of Power. Tower of Power, Ja. skal vi lige... Bum, tak for en god dag. Selv tak. Og tak til alle jer, der fulgte med derude i hvert fald. Ja. Hvad med kattemaden? Det var... Ja, men jeg synes, du var virkelig fair at huske det, fordi jeg har glemt alt om det. Og Det havde du vel. jeg kan lugte det. Prøv lige at have en sniffer. Prøv lige at tage en sniffer, så du ved, hvad jeg skal gå igennem. Det er ned og grave. Ned og grave. Nej. Kom. Ej, Anders. Jo. Ej. Det der. Jo. Sådan. Ej, det er meget det her. Det er meget din gris. Lidt gelé med. Der skal gelé med. Du kan godt, Søren. En ærlig reaktion. Prøv. Kan du smage kyllingen? Kan du smage tunen? Og det er konsistensen. Er det den, der er værst? Det var godt, det der. Hvad er det, vi siger? Husk at like og subscribe.